gang med sin skide. Besætningsgrupperne, han er faktisk temmelig klar på, hvordan det er. Så starter vi med at stille placerings nummer 5 op her foran mig, mellem Thomas og mig, med bagenden ude på publikum. Og nummer 5, det blev Henrik Hansen. Så står spænding mellem to besætninger her. Ja, det er lidt usædvanligt med den her besætningsgruppe, at alle tre dyr har fået 23 point. Men ikke nok med det, de er også alle fløjdyr. Skal vi give Henrik Jensen en hånd? Henrik Jensens besætningsgruppe indgår i overvejelsen om ærstpræmien. Den kan give eller 7, hvis man vælger i besætningsgruppen en ærstpræmien. Og ud af den række, der kan vi så se, hvilken er bedste dyr, bedste ko, bedste kvige og bedste simmental. Og det er også i den sammenhæng, at Thomas har muligheden for eventuelt at hæve nogle... ...kommet ind i ringen, og dommernes opgave er så at få sorteret lidt ned. Der er samlet set 15 ærespræmier at dyste om, og vi skal have fundet bedste kvige, bedste første kalds, bedste mellemgruppe, det er anden og tredje kaldskør, og så bedste ældre. Vi starter lige med at... Så vi får lidt spænding på det. Men først og fremmest starter vi med at finde skolens bedste kvige uden åben votering. Det skal jeg tusind tak for, at I står så højt på diskussionsalderen.
Det er vigtigt for Mads og Mads og også samtidig for Hobro Kommune. Det er helt til at sætte sin start om, at de tager op, hvad det er sket i forgangen. Så jeg vil ønske jer alle sammen et rigtig godt, sundhedsløs, fællesløs, 2018. Tak for ordet. Så lige for at knytte på kommentarer, så havde vi katalog 233 trøjekvigen i det ældste hold. En meget, meget harmonisk og meget, meget korrekt kvige. Og vi har den sorte kvige 216 i det fra det yngste hold også. Det er lidt samme stil. Meget, meget korrekt, meget ædel, meget harmonisk, super på benene. Den her kvigen, og så den anden naturligvis på nummer 2. Så hvis vi lige kunne få en knap salve. Så der er her klapper på den bedste vis, hvor der er kald på det sønderjyske.
skal vi klappe der?